Næste punkt på dagsordenen er mindepokalen Granen, som jo har en endnu længere historie bag sig, nemlig en historie, der går helt tilbage til 1944 og hvert år blev uddelt til det største talent i ungdomsafdelingen, som i år tilfalder Mikkel Folkemuth. Mikkel, du har vundet KB's talentpris Granen her. Hvordan er det? Det er stort. Det er den største udmærkelse for et ung talent i Københavns fodbold. Så jeg er rigtig stolt over at få den her pris. Det betyder meget for mig, at min hårde arbejde det ligesom får en pris. Så jeg er glad. Som mange af jer sikkert ved, er det jo sådan, at vores U19-hold, KB's og FCK's U19-hold, i hvert fald på den internationale scene, har leveret nogle enestående resultater, og anfører på det hold var Mikkel. Der er nogle prominente navne tilbage fra de gode gamle dage, men også sådan bare de seneste år, Andreas Cornelius, Daniel Manka, William Kvist osv., Thomas Delaney har også tidligere fået den. Hvad betyder det at komme i sådan et selskab? Det betyder meget. Nu er de alle sammen ved at slå igennem derovre, Cornelius og Daniel også ved det nu. Så det giver troen på meget mere, og jeg skal bare fortsætte mit hårde arbejde, så ja, for at overbevise Ståle om, at jeg skal på. Så ej, det er fedt at se, at der er mange af de her store navne, der har fået dem. Hvad er næste skridt i din udvikling, hvis du selv skal sige det? Det er at byde mig fast på holdet, få lidt flere minutter, og ja, som sagt, være en profil i FC København, det er det, jeg går efter. Og hvis du engang skulle se dit navn bag på ryggen af FCK, tror jeg også nogle fans, udover du så håber, det selvfølgelig er stadig rigtigt. Hvordan bliver det? Ja, det bliver fedt. Det er altid fedt, at fans går rundt med ens navn på trøjen. Ja, som siger, det skal staves ordentligt, ellers er det ikke særlig smart. De havde stadig ordentligt på pokalen? Ja, det er jeg glad for. Det er jeg rigtig glad for. Det er et svært navn, men det er super, at jeg har fået det. Jeg vil gerne sige, at og det er en af de ting, vi, når vi sidder på lægterne, altid er glade for, det er, hvis Mikkel Folkemuth sparker straffesparker, så er der mål. Sådan en har vi da brug for at fremadrette, så vidt jeg ved. Mikkel, stort tillykke, og må de tage lidt bære dig. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.